Er YouTube? Er YouTube? Nej, det laver mig og Lukas en vlog til Danish Movie Club. Så det her er bare en vlog, og hvilken dato er det? Åh, det er søndag. Nej, det er onsdag den 19. juni. I, det er godt pas. Ja. Så... Prøv at bare flyve. Yes. Fuck this shit. Oh my god. Nå. Oh my god. Jeg har bare så lyst til at vise mine tænder. Fuck, de er grimme. Var det bare det? Jeg har tabt en tænd. To tænder. Jeg holder øje med. Rikke, hvis du ser der, så er det lige meget. Du var her ikke. Gay! Og Rikke kan heller ikke lige blive optaget. Så jeg kommer ikke til at se ham her nogensinde. Nogensinde? Med mindre han ændrer mening, selvfølgelig. Med mindre jeg filmer ham, uden at han ved det. Vi ses YouTube. Vi ses YouTube.